Velkommen til Hej & Cars. I dag der er jeg inviteret til Vamdrup flyvestation. Jeg skal mødes med René og Agile. Agile det er en dansk sportsvognsproducent. De har produceret en bil på 590 kg, 0-100 på 3,5 sekund. Og den skal vi holde op mod vores egne biler. Det giver ærligt talt lidt forskellige bekymringer for mig. For eksempel, er min bil egentlig hurtigere end Agile? Agile har 4 cylindre. Jeg håber sgu, den er. Men vi skal også køre om kapveder med Renesen i 11 GT3. Det bliver sgu close race, det der. Men lad os nu se. 4 liters V8'er, 2 turbolader mod noget uden turbolader i GT3'eren. Det burde være rimelig easy peasy. Men jeg ved også, der skal etableres kejlekørsel dernede. Lige knap 2 tons mod Agile's 590 kilo. Hvis ikke vi kan slå Agile'en, så har vi et S med i ærmen. Min allerstørste bekymring i dag, det er, kan jeg overhovedet være inde i en Agile? Den er kæmpe krop, og de her kæmpe plader er størrelse 50. Vi får at se. Ses dernede. Hej chef. Hans B. Så der. Velkommen til Vamdrup Lufthavn. Tak fordi du kom. Og velkommen til et styks dansk produceret 100% carbon banejern. Det her det er jo lige mig. Ja, det er lav vægt. Det kan jeg da godt se. Ja, det er lav vægt. Det er manuel gear. Det er 225 heste. 225 heste. 225 hestekræfter. 1,6 har EcoBoost fra Fords allerfineste. Ja. Det er den, der ligger en Fiesta ST, hvor den er lavet på 100-ish. Den her. Den kan simpelthen få på danske nummerplader. Hvor det eneste, jeg vil tænke, når jeg holder i et lyskryds. Jeg tænker lige vinklen her. Så vil jeg tænke, at der holder ind på en elladecykel. For det passer lige præcis med, at det er den der bøjle, jeg kigger ind på. Du kan bare, det er det eneste, du kan se. Ja. Ja. Ej, der vil jeg sige, jeg vil bytte den her for en elladecykel any day of the week. Det kan jeg du sige til dig. Du bytte den her for en elladecykel? Nej, omvendt. Du vil ikke gå 200 her, tror du? Tror jeg godt, man kan gå 200 her. Og ved du hvad? Den her, ikke? Den tager altså de første 100 på 3,5. Bare bing. Okay. Det er altså hurtigt med manuel gear, kan jeg se. Det er bare, der er ikke ret meget vægt, der skal. Min er jo 3,9 standard. Ja. Ja, det er fuck, ikke. Okay. Ikke meget, der giver. 3,5 alligevel med 4 cylinder. Ja. Prøv lige nævne andet med 4 cylinder, der går 3,5. Jo, så er det en motorcykel. Vi har en fucking altså legeplads for os her i dag. 0-200, det prøver vi. Ja. Men er det alle tre biler, du ved? Ja, det er det. Er det også GT3? Ja, det er det. Jamen, jeg skal nok næle dig. Og så skole jeg den der. Så ligger du den der i seng? Når jeg har gjort det, så skal I også på en eller anden måde have en chance. Okay. Ja, ja, ja. Så der forestiller mig, der kan vi til en kejlebane. Ja. Der har jeg jo måske lidt udfordringer. I min. Der er jo op mod. Men 500-700 kilo tungere end min. Og 2 ton tungere end min. Family wagon for fuld hammer, fuld af lort. Okay. Du skal lige sørge for at tømme den for skoletasker, drikkedunker. Kakaobrikker og rulleskøjter. Vi har faktisk vores helt egen The Personal Stick med i dag, nærmest kan man kalde det, ikke? Jo. Lige, det store forskel er, at ham han ikke hedder The Stick. Han hedder Nicolai Kandborg. Ja, men han har køredræk på. Og han, vi kan godt blive enige om, at han er markant bedre til at køre bilen, både dig og mig. Jeg ved ikke, du kommer ikke til at indrømme det, men han er i hvert fald bedre end mig. Ja, du er sindssygt. Jeg vil gerne indrømme. Ja, han kører racing og Nürburgring og en af hver. Ja. Han kan godt koble til i sådan en. Ja, og han kender bilen, så det er kun fair, at det er ham. Når hvad du siger, hvad, det du gerne vil imponere mig med den der, det der Hitler-komfur derovre, det er, du ved, 6 cylinder? Ja, 6 cylinder. Ja. Hvor han flot stor startvolumen, der står 3,8? Ja, det er han. Ej, hvor sødt. Ja. Hvor mange turbolader har ikke nogen turbolader. Er nogen, det er jo tryklanding? Er nogen? Ingen tryklanding. Ja. Hvad med, hvor mange bøffer har han? 475. Nej, nå, det er også kært. Nå, jamen, game on. Ja, tak.
Hej Niels. Kan du ikke slukke den lorte motor? Hvor kæft du for røvfuld, hva'? Hvad fanden skete der? Ej, 911, det kan bare. Det er sindssygt. Okay, jeg ved godt, det er ladet at sige, fordi det er min bil. Eddermame imponeret over den. Hold kæft, den kommer afsted. Og den bliver bare ved. Altså, den går, det gik 235 eller sådan noget. Jamen, jeg gik jo nok, det ved jeg, 142 eller sådan noget. Ja, så, måske mindre, faktisk. Hvor lang tid skal jeg høre på det her? Altid. Fra nu af. Altid. Altid. Hvis du sidder derude og er på udkig efter en okay hurtig Audi R6'er, så er den her til salg. Vi afbryder lige kort med en servicemeddelelse. Ja, du er pisseirriterende at høre på det andet lige nu. Det her, det er jo fuldstændig sindssygt godt alternativ til mig. Vi har været så heldige, så vi har fået et par 10 fra Airtox. De er ret efterspurgt af dem her. Jeg er så heldig, så jeg har et par derhjemme, som er brugt af hele min familie hele tiden. Jeg kan aldrig finde dem. Nej. Men de er inde på vores webshop nu. 399 for et sæt. Skynd ind for dem handlen. Hvad for størrelse er det her? Er det til dig? Hejankars.dk, der finder I rigtig meget fra Airtox. Og det også betyder, det er, at hver gang I går ind på hejankars.dk og får købt en masse grej, det kan være Airtox-sko, det kan være fælderens, det kan være alt muligt andet. Vi har 19.000 varenummer derinde. Så støtter I os i produktion. Og den kan allerhøjst blive bedre. Han er godt på, den der agile, hva'? Ja, hold kæft, mand. Jeg har regnet med, at vi ville skole den helt sindssygt. Det, kan sige, ja, det her er seriøst, altså. Man kan det godt se. Det er jo på. Altså, men... Og altså, også op i fart. Ja, du kan jo stadigvæk nå at vinde i manøverbanen. Kanbonden holder klar til at sende en fantomtid på den lille kejlebane, der bliver. Han skal ned rundt omkring den første kejle. Skal køre, du ved, så kører han stille ham op. Vender ved den sidste, og det samme tilbage. Starten går, til starten slutter der. Det er det, vi måler tid på. Men du har tiden. Jeg har tiden, og så det vi gør nu, det er, at når jeg gør sådan, så er det go, eller hvad? Er han klar? Go! Det var det, jeg måtte finde ud af. Og han er afsted. Hva? Han trækker godt, og kæft, ja, kæft den kommer. Ser rimelig. Den ser rimelig agile ud, lad os sige det, ned og rundt der. Åh, den får altså forlåt nu. Ej, men jeg skal jo bakke her med min der. Sådan der. Og, det er så, og så snyder han der. Yes, ind over rundt. Og... sådan der. 22.08. 3, 2, 1, nu! Hold da fair, han har slået alt fra, ved jeg, så den kan godt skille blive en lille smule levende. Altså, den lyder i hvert fald godt. Det er en ordentlig balje, der kommer rundt der. Ja, og et stort sving ned i bunden. Får den ind på låget og slår lidt på røven. Ja da, ja da, ja da. Ja, mere af det, mere af det. Hold kæft, den bliver prylet. Det er overraskende hurtigt, det her, vil jeg sige. Er du da sindssyg, mand? Hold nu kæft. Jeg har basketball, så støvler hele lortet. Helt fuldstændig sindssygt. Kæmpe, kæmpe overraskelse. Det der. Det er ikke sikker på, jeg kan slå. 3, 2, 1, go! Og kæft, der lyder godt nok græs fra den gældte træer der. Ej, han er tøsevang der. Tøsevang der. Tøsevang der. Kom nu rundt. Stik lige på kassen. Du har 17 sekunder, 18 sekunder, 19, 22, 21. Okay, hvor ligger vi? The Agile SCX. Ja. 22,08. Det må alt andet lige siges at være hurtigt. Ej, det er så hurtigt ud i hvert fald. Ja, i hvert fald. Og så har jeg din. Skal jeg tage den så? Ja. 24,14. Kom. Det er løgn! Nej. Hvor er vi henne, Niels? Gør det. Det er første gang, jeg nogensinde lykkes mig at slå dig noget. 24,41. Tillykke til. Så 300 dele? 300 dele. Kæft, det er altså en fortjent sejr, vil jeg sige. Så siger du ovenpå, at du har lammet skole med det her, hvor jeg burde lamme skole dig. Sådan er livet nogle gange. Ja. Altså, du ved, der er nogle gange, vi tror, at tingene de går på en måde, så går det på en anden måde. Ja. Det er i hvert fald sådan, det gik i dag. 8 cylinder kunne ikke slå den. 6 cylinder kunne ikke slå den. På trods af meget mere power, på trods af en hver. Så vi skal trække noget op af hatten, der kan pille den der ned. Ja, det skal være nu. Vi skal finde 2 sekunder. Ja, jeg har en idé.
Jamen, vi har sat os ind i en Porsche Cayman GT4 RS. Det er måske Weissach Paket ja. Und alles, ja. Det er altså med sådan en, med de dyre sæder, med det og, dyre bur. Og carbon, über alles og ja. En af hver. Skal jeg tælle ned? Ja, ja. Så jeg siger 3, 2, 1 nu, ja. Og du køber nu. Ja. 3, 2, 1 nu! Ja, nej, mand! Woohoo! Åh, det kommer wow, wow, wow. Du får den. Du har lige forsøgt. 3, 2, 1, go! Nå, så fik vi sgu da rundbarberet de to der. Altså, vi er jo ikke gode til det, men jeg ved ikke, hvad vi, efter bedste evne, lad os sige det sådan. Ja. Vi er jo ikke racerkører nogen af. Nå. Men der er noget, altså, vi mangler forløsningen i det her. Ja, det, ja, det synes jeg. Altså, den største forløsning for mig, det er, kan jeg være i en agile? Nå, chef. Det er noget med at sætte rettet af. Jeg skal lige afmontere rettet, det kan jeg holde for dig. Ja, tak. Ja, ja. Indtil videre, så går det sgu da meget godt. Hvad er det lige om på det hele? Det ved du selvfølgelig godt som gammel drifter. Så skal man lige sørge for, at man ikke får selen op i gaskammeret. Lige indtil videre, så bare finde ud, om det kan lade sig gøre det her. Du har så lange ben. Altså, Jylle. Det, hvad vi kan afsløre, det er, at jeg skal køre med alternativ skumontering. Altså uden? Ja. Men kan du så? Er jeg mere bekymret for, om du kan dreje? Ja, det kan jeg godt. Nå. Nemt. Nå. Ja, her, du kan, vi kan godt rulle. Vi ja, kan, jeg siger, det er nemt ved mål. Vi kan lige være der. Det er da helt perfekt. Men skal vi ikke, tror du ikke, at nu bliver du bare siddende, og så finder jeg din hjelm? Jo, og det er helt fandme sat pris på. Vil du lige holde min sko på vejen? Sådan der. Hvis man så, den kan bruges som spoiler. Kæft, mand. Nå, Niels B., så blev det altså, så blev det dagen derpå. Og jeg vil bare give et gigantisk skud til Agile. Altså det passionsdrevet, som intet andet jeg har oplevet. Ja, amen. Og det der med altså, så skøre mennesker på den fede måde, ikke? Jo. Vi laver bare en bil selv. Ja. Bum. Ja, og så står den her nu. Mange års hårdt arbejde og hovedet mod muren og masser af penge, der er puttet i det der, ikke? Og nu er der bare en bil, der kan fås på danske plader. Altså kæmpe hatten af. Vild dansk bilhistorie. Ja, helt vildt. Ja, det er fucking sejt. Jeg vidste godt, at GT4 RS var en hurtig ting, men at man så kan sætte en fuldstændig tumpet chauffør som mig ind i den, og så slog jeg faktisk Nikolaj Kandborg med 0,1 sekund. Ja, det er fuldstændig sindssygt. Det endnu mere om, sindssygt det er en... for mig er det nok også, at jeg kørte langsommere igennem GT4 RS ind i en Audi R6 på en kejlebane. Ja. Det siger, hvor du føler dig bedst hjemme, jo. Ja, det kan man sige. Ja. Men jeg synes, den her kæmpe GT4 RS, vi skal lige tale om den et kort øjeblik, kan jeg mærke. Ja. Jeg vil faktisk sige, og det lyder ladet, når jeg siger det, en kæmpe GT4 RS, jeg er for gammel til, at det kunne være min daily driver. Ja. Men det er jeg. Nå, men også, altså du ved, det er jo... Det, så synes det jo, jeg også, den er grim. Ja, men hvad nu, hvis de bare får den lidt på den spoiler der bagerst? Der er nok noget, den har nogen funktion, der er lidt... Jeg synes, bagenden er grim, og jeg synes, det der udstillingsrør lige noget fra en Nissan 350. Nå, det synes jeg er fedt nok. Ja, og så synes jeg, det der i forskærmen, det synes jeg også er åndssvagt. Nå, det der... Nej, det synes jeg sgu... Nej, ja, okay, men der... I forhold til en... Altså, du kan få men sådan... Men det er jo ikke en skønhedskonkurrence her. Ej, altså, jeg synes det er okay, du må godt have den hånd til den grim, og jeg vil være uenig. Jeg tager en GT3 ind i dag. Jamen, det vidste jeg godt. Ja, det kan man sige om hvad som helst. Egentlig. Jeg tager en R6. Det vidste jeg også godt.
Det var der ingen af jer derude, der vidste det der. Det var fuldstændig altså vanvittigt surprise udfald. Men vi skal lige repetere det på tiderne, kan jeg mærke. Ja. Og jeg ved, at du har skrevet ned. Nikolaj Kenborg, en kæmpe champ. Mm. Han bakser 22,08 rundt dernede. Yes. Kemi Gitsvian får jeg rundt i 22,07. Det kan også være tilfældigt, at han spiller, kan man sige. Det er rimelig klogt, det der. Ja, alt andet lige, så kan man så sige, at hvis Nikolaj nu kørte Gitsvian, så ville han nok... jeg vil ikke sige, at den er for alvor new, den der, fordi jeg kører bare så godt. Nej, det gør jeg ikke. Men hvis jeg er hurtigere i GT4 Asseren, end han er i Agilen, så er GT4 Asseren en hurtigere bil end Agilen. Ja, klart. Det må være sådan. Og der bliver jeg nødt til at indspark her indimellem. Jeg synes, det er vigtigt lige at fokusere på, at Agilens pris, relativt set til en KMN GT4 Asseren med Weissach og skidt lort lavkage, det er tredobbelt pris. Ja. På GT4 Asseren. Ja, uden afgift. Ja, ja. Og der kan man bare sige, hvis man står overfor, fordi jeg var nok enig med dig i Cayman GT4 Asseren, ja, hvor det er vel en bil, du har på en trailer, og tager jo køre track days mest. Eller hvad? Eller bor i området. Ja. Men der, så hvis du bare vil have et hurtigt banejern, ja, ja, så er der noget mere value for money med den Agile. Men den er også bare, hold kæft, den er. Altså, jeg gad virkelig godt prøve at køre nogle track days i den der Agile, altså, for jeg tror bare, det er sjovt. Den, altså, der kan man ædvendig snakke om, der er noget, der er involverende. Ikke? Jeg har helt ondt i lort af at bremse. Ja, der er ikke meget forstærker på noget som helst. Er vi egentlig færdige med at køre Agile? Nej. Nej, vel? Nej, slet ikke. Men hvad, okay, så det du tænker, når du er safe, hvis du sådan tænker, Agile, hvad skal du så ske for dig? Jamen, som jeg sagde til dig dernede, altså, vi bliver nødt til at køre hjem nu, fordi at hvis jeg finder en kuglepind, så skriver jeg under. Ja, det må du ikke. Der har du mig med. Ja, lige præcis. Ja. Jeg må ikke gå med kuglepind, som steder. Jeg synes virkelig, det er fedt. Altså, ja. Men kunne det ikke være fedt, du... Kunne man ikke overveje seriøst at lave den fuldstændig, altså noget pløkåndssvagt med en Agile? Der er jo alle mulige racerbaner hele vejen ned igennem Europa. Man kan godt lave sådan en, hvor man skal Nybring, Spa, Ascari, og sådan kan vi... Okay, der var langt væk. Er der egentlig en racerbane i Afrika? Det ved ikke, så tror jeg, der er vel ikke nogen fartgrænse, så det er vel lige meget. Okay, det ville være vanvittigt. Den er vilde hænge. Ja, den er i hvert fald på, den er på ID-bordet indtil videre. Ja. Det var dumt. Kæmpe stort tak til Post Danmark, tak til Agile, fordi vi fik lov. Tak til Vamdrup Lufthavn. Hvorfor fanden har vi ikke bare en lufthavn, mand? Seriøst. Ja, det er så fedt. Det er så fedt. Ja. Og der kan jeg godt sige, at pro tip, hvis man har noget tid til over, hvor man skal se noget vanvittigt, så tage til Vamdrup Lufthavn og kigge på de ting, der lander og letter. Ej, det var fuldstændig skøre ting. Altså, ja, det var fuldstændig blæst. Det var seriøst, det var et festival, lukkum, der letter du. Jamen, jeg har aldrig set noget sindssygt. ja, tak til jer, fordi I gad se med. Altid en fornøjelse. Vi ses. Ses. Moin.